Jeg vil anvende GeoGebra til at konstruere en sekskant, og når jeg har gjort det, så vil jeg finde diagonalerne i min sekskant. Jeg starter med at rykke den her lidt længere over, så jeg får lidt mere plads, og så flytter jeg lige koordinatsystemet lidt ned. Jeg vil have, at det skal være en regulær sekskant, så jeg går ned og vælger en regulær polygon. Jeg sætter et mærke ved 4, går over til 8 her. Nu spørger den, hvor mange punkter jeg vil have. Eftersom det er en sekskant, så skriver jeg 6 punkter og OK. Så har jeg mit polygon. Diagonalerne er jo dem, der løber her fra A til E til D til C. Så jeg skal have nogle linjer, og derfor går jeg op og trykker herop, og så kommer der forskellige typer af linjer. Jeg kan vælge en, der går igennem punkterne, men jeg vil hellere have en, der er mellem punkter. Så jeg klikker på den, og så går jeg ned og klikker på A. Så klikker jeg på E. Det var min første diagonal. Trykker på A igen, og trykker på D. Trykker på A og C. Så flytter jeg mig over i B. Så laver jeg diagonalerne for B. Og klikker bare hver gang. Jeg går over i C. Der er den, der hedder AC, er jo allerede lavet. Så jeg går over og trykker i F og i E. Så hjælper det på det. Fra D til F. Resten er lavet. Sådan. Det var en sekskant, en regulær sekskant med diagonaler.